Ja, tusind tak. Så jeg er rigtig glad for at se, at der er så mange fremmøde. Det er jo lidt nørdet emne, må man sige. Men ikke desto mindre er det interessant. Jeg hørte om det første gang for ikke så længe siden. 3, 4, 5 år siden måske. Ej, det passer ikke. Det er længere siden, men der begyndte jeg sådan rigtig at læse op på det. Og det, der slog mig, det var det her billede her. Hvor man siger, at man kan hele sit livs energiforbrug i sådan en kugle i hånden. Og til at starte med tænker jeg, det er løgn. Det er sådan en fantastisk historie på internettet, det passer ikke. Men så er jeg tilpas nørdet til, at jeg skulle alligevel lige se, om det nu kunne passe på internettet. Så begyndte jeg at slå op og læse lidt. Og det tog ikke ret lang tid at finde ud af på Wikipedia og nogle andre sites, at jo, det var faktisk god nok. Det er rigtigt. Den der kugle af thorium, det svarer cirka til 500 tons kul. 500.000 tons kul, ikke? Så det er virkelig store mængder energi, man kan få ud af det, hvis man bare bruger det rigtigt. Nå, så tænker jeg, okay, men thorium, det er garanteret mega dyrt. Det er 10 gange så dyrt som guld, eller 1000 gange så dyrt som guld. Og så kigger jeg lidt på det. Nej, det er det heller ikke. Det koster cirka $10 kiloet. Og nogle steder, der er det der så meget overflod, som man kan få det, hvis man bare vil tage det. Så det var heller ikke rigtig prisen på thorium. Så bliver jeg alligevel lidt interesseret i, hvad fanden. Hvordan kan det så være, at man ikke bruger det? Og så gav jeg mig til at undersøge det lidt nærmere, og så lærte jeg en hel masse ting om atomkraft, som jeg ikke rigtig nogensinde havde lært som borger i det danske samfund. Og jeg er endda uddannet ingeniør, så man kan sige, der skulle jeg måske endda have lært noget af det, som andre mennesker ikke har lært. Men det var i hvert fald gået min næse forbi på det tidspunkt. Det er så læst op på siden. Nogle af de andre ting, der slog mig cirka samtidig, det var de her tal her. Hvor mange penge bruger vi på olie og gas i hele verden? Vi snakker altid om, at vi er ved at løbe tør for det, og det er frygteligt dyrt, og det har kæmpe indflydelse på verdensøkonomien, og jada, jada, jada. Og så kiggede jeg også på, hvor mange penge bruger vi på militærbudgetter rundt i de forskellige lande. Og cirka samtidig med, at jeg opdagede den der kugle, så fandt jeg også ud af, at de to tal, det er nærmest det samme. Og så tænker jeg, aha, hvis nu olieprisen eller gasprisen den stiger, når vi begynder at løbe tør for det, må den så den anden pris, militærprisen, den også stiger. Så hvis vi kunne forestille os, at prisen på olie kom op på $200 per tønde, det var der snak om for et par år siden, at det kom den nok snart. Så tænkte jeg, så stiger militærbudgetterne nok også til det dobbelte. Og så tænkte jeg, er det sådan en verden, som jeg har lyst til at leve i, og lyst til, at mine børn skal vokse op i? Og det er det ikke rigtigt for mit vedkommende. Og så senere hen, så slog det mig selvfølgelig også, hvis man bruger så mange penge på ting, der måske ikke er med til at give en bedre verden. Hvis man nu tog bare 2 dages militærbudget, og så brugte den på at udvikle noget teknologi, der kunne redde hele verden, så man ikke behøvede at krise over olie og ren vand, og sådan, og heller ikke behøvede at købe olie og gas, så var det måske en meget god business, i stedet for at vi render rundt og bruger så mange penge på det. Så det er i hvert fald en tanke, jeg vil sende med jer hjem. Så er der nogle andre tal, der også sådan har slået mig. Det er nu faktisk længere tilbage, men altså vi mennesker, vi har været her på jorden i næsten 1 million år. Og det, der gjorde, at vi blev til mennesker, det var, at vi kunne begynde at lave mad over bål. Så kunne vi få mere energi ud af maden, og så havde vi råd til at have en større hjerne. Og så blev vi til mennesker. Og derfor, det at være menneske, det er meget kraftigt bundet sammen med, hvor meget energi man har til rådighed. Der gik så 1 million år, hvor vi kun havde det der madenergi. Hvis man skulle nogen sted hen, så måtte man gå. De rigtig heldige, de havde måske en hest, men altså, det var ligesom det. Og så 1 million år senere, så var der en hollandsk matematiker, der fandt ud af, at man kunne lave vindmøller på en smartere måde. Og så blev Holland vildt rigere. Og så kort tid derefter, så var der en englænder, der fandt ud af, at man kunne lave dampmaskiner. Og så blev England rigere, og så startede hele den industrielle revolution, som vi stadigvæk nyder godt af. Og så i cirka her, hvor det næste knæk er, der var der en tysker, der opfandt dieselmotoren. Han kunne godt nok ikke rigtig få den til at virke de første 10 år. Og han var lige ved at gå ned både psykisk og økonomisk og alt muligt. Men så mødte han en dansker her fra København, Ivar Svendsen. Og han vidste lige, hvordan det skulle skæres. Efter Ivar Svendsen kom ind i billedet, så var der nogle dygtige folk her i København, der lykkedes at lave dieselmotoren, som faktisk var økonomisk rentabel at bygge. Og det blev det første sted i verden, man producerede dem kommercielt og lavede fragtskibe med dem. Og det er grunden til, at vi har hele den blå industri i Danmark i dag. Det er, at Ivar Svendsen, han kom til at lære Rudolf Diesel dengang i cirka 1870'erne.
Og det kan vi jo godt være lidt stolte af, fordi i dag der transporteres 90% af alle varer i hele verden, de transporteres på dieselteknologi. Så det er jo ikke sådan en ligegyldig teknologi, der lige blev opfundet der. Men vi hører jo ikke meget om det til hverdag. Så hen i 1950 cirka, der opfandt man så atomkraften. Og jeg tror ikke, det er derfor, der er et knæk der måske. Men altså, i hvert fald så gjorde man det. Og jeg har sådan en idé inde i mit hoved om, at her lige om lidt, så får vi udviklet thoriumenergi, og så kommer der et knæk, som er endnu vildere end nogle af de her knæk her. Fordi hvis vi kan lave det sådan, at vi essentielt får uendelig meget energi til næsten ingen pris, så har vi som mennesker mulighed for at gøre nogle af alle de ting, som vi gerne vil, uden at ødelægge naturen samtidig. Og så er lige en sidste tanke, der også hører lidt til den her verdenshistorie, det er, at vi mennesker, vi har haft slaver i årtusinder tilbage i tid. Og det var først dengang, vi forstod at begynde at udnytte naturens ressourcer, altså vindkraft og olie og gas og sådan nogle ting, at vi ikke behøvede at have slaver længere. Men jeg vil lige huske jer på, at der er stadigvæk lande i verden, hvor man har slaver. Og udover det, er der en masse mennesker, der arbejder i slavelignende forhold. Og det er de steder, hvor de ikke har energi nok. Så der er stadigvæk behov for mere energi. Inden jeg går videre, så er jeg nødt til lige at høre lidt om, hvem I er og hvad I ved, for det er sådan, jeg ikke siger de forkerte ting, eller måske taler på et alt for højt niveau eller alt for lavt niveau. Så jeg vil lige sådan høre, hvor mange af jer har hørt om thoriumenergi før, hvis I kan række jeres hånd op. Og det er jeg glad for at se. Det er 3/4 eller lidt mere. Hvor mange har set nogle af Kirk Sørensens videoer på YouTube eller TED? Det var ikke helt så mange. 20% måske. Hvor mange af jer ved, hvad forskellen er, eller hvad det er, der gør de her tre isotoper, uran 233, 235 og plutonium, og det var der også mange, der vidste, halvdelen cirka, til nogle specielle isotoper. Jamen det er godt, fordi det er jo sådan lidt det, som der er svært at forklare nogle gange, så det er godt, der er mange, der ved om det. Og så er der nogen, der ved, hvor radioaktiv banan er. Det er der nogle enkelte stykker, der ved. Ja. Okay, jamen det er en rigtig god gruppe. I har en god basisviden, vil jeg sige. Det her, det er nogle af de folk, der er bag Copenhagen Atomics. Jeg har ikke lige fået opdateret sliden. Der er faktisk kommet nogle flere med i mellemtiden. Copenhagen Atomics er en mellemting mellem en startup virksomhed og en politisk organisation, hvis der findes noget sådan. Hvor vi har mødtes lidt tilfældigt. Og vi tænker på, jamen, kunne man måske gøre et eller andet ved nogle af de problematikker, jeg startede at snakke med i starten? Kunne vi gøre noget ved det her i Danmark? Det fede ved thorium, den kugle, I så i starten, det er, at når man graver det op i jorden, så hvis man har nogle neutroner et eller andet sted fra, så kan man hamre nogle neutroner ind i sit thorium, og så bliver det helt automatisk til det her op gennem nogle radioaktive henfald. Så har man fået noget protactinium, og det skal så også henfalde, det tager en måneds tid. Og så får man noget, der hedder uran-233, og det kan lave en kædereaktion. Så hvis man lige har en neutron mere, så skal man bruge to neutroner, så får man startet en kædereaktion. Og det gode ved den her kædereaktion, det er, at den giver et sted mellem 2,5 og 2,8 neutroner ud. Så man har altså overskud af neutroner. Så man først får den startet, så er der neutroner nok til, at det kan køre af sig selv. Det er jo meget, meget rart. Og hvis det ikke... Altså der er jo 4.000 forskellige isotoper i naturen, og der er kun tre af dem, der kan lave en kædereaktion. Så hvis de ikke fandtes, så kunne man ikke rigtig gøre det. Så det er måske meget heldigt, de kan det. Emnet er jo atomkraft. Vi kalder det thoriumenergi, fordi atomkraft nogle gange har et dårligt ry i rygte. Og thoriumenergi gør ligesom, at folk, der aldrig har hørt om det før, de spidser ører og siger, at det var mystisk, det må jeg høre noget mere om. Så er man ikke negativ til at starte med. Men altså... Sandheden er jo, at det minder lidt om atomkraft, så derfor skal jeg også prøve at forklare, hvad er forskellen. Og den helt store forskel, det er, at den gamle atomkraftværker, som man startede med at udvikle tilbage i 50'erne, de kræver, at man graver rigtig meget uran op af jorden, og så beriger man det i et rigtig dyrt anlæg, og så propper man det igennem et atomkraftværk, og så får man ret meget affald ud på den anden side, fordi man brænder kun nogle få procent af brændstoffet af, eller brændslet af. Og der er alle mulige problemer involveret i det, som... faktisk er et helt foredrag i sig selv. Men der vil jeg foreslå, at I måske ser nogle af videoerne på YouTube, om hvorfor gamle atomkraft på nogen måde er problematisk. Det er i hvert fald dyrt.
Og så, hvad er forskellen så med det, som vi foreslår? Det er at bruge nogle nye slags reaktorer, som er mere en kemisk reaktor. Det man kalder molten salt reactors. Og det er simpelthen noget, hvor man tager sin grav og sit thorium op af jorden, og så putter man den ned i en saltsmelte, og så kører man det ind i et værk, som typisk er meget mindre. Og så kan det køre derinde et stykke tid, og så får man nogle fissionsprodukter ud herovre på den anden side. Og næsten alle de fissionsprodukter, man får ud, de er kun radioaktive i... Ja, det meste af det er kun radioaktive i meget kort tid. 10 år, skriver det her. Og så er der noget, der er lidt mere langlivet. Og så er der nogle meget, meget få mængder aktinider og plutonium, som er det, som er giftigt, som man skal gøre et eller andet ved. Og det er virkelig lidt det, som foredraget handler om. Det er, og også Copenhagen Atomics, det er... Hvordan, hvis vi nu kunne fjerne den her del ned, og så det meste af affaldet, det skal kun gemmes i 10 år. Allerede i dag gemmer man jo uranbrændsel 10 år i vandbad, så det er jo ikke noget problem. Det ved man, hvordan man skal gøre. Og man kan også gemme ting i 300 år, hvis man putter det ind i en eller anden stålcontainer. Og så har man sådan mere eller mindre løst affaldsproblemet, hvis man altså har fået det her ned væk. Og derfor har vi kigget lidt på, kunne man gøre det? Og for at forstå, hvad atomaffald det er for noget, så starter jeg lige med at brugt brændsel fra de gammeldags atomkraftværker. Det består af hele den her cirkel over, men man propper en masse uran ind i reaktoren, og så brænder man ca. 3% af det af, og det bliver til fissionsprodukter, og så får man på grund af den måde det kører på, så får man produceret noget plutonium, som ikke er så godt, og så nogle forskellige andre ting, som også er lidt giftige, som man også gerne vil finde ud af, hvordan man kommer af med. Men det er lidt vigtigt, at I husker på den her, fordi det her, det handler om, hvad er atomaffald, alt det vi hører om. Og nu er der mange typer atomaffald, jeg skal også lige sige, altså der er også atomaffald for hospitaler, der har brugt det i en strålekanon eller sådan noget. Altså det er ikke det, vi snakker om. Her snakker vi om brugt brændsel fra atomkraftværker. Der er ca. 100 millioner tons brugt brændsel rundt i de forskellige lande, og det er opmagasineret ved de der 400 atomkraftværker, vi har rundt i verden. Men det her uran herovre, det er jo sådan set rent. Det er jo det samme, som man graver op i jorden. Så har det været inde i en reaktor. Men hvis man nu kunne skille det her ad, og få den her blå del herover til siden, så er det jo ikke særlig radioaktivt. Det er det samme, som man graver op i jorden. Det kunne man sådan set grave ned det samme sted, hvor man graver det op. Det er mere eller mindre ufarligt. Men man kan også købe det på Amazon. Ikke lige brugt brændsel, men man kan købe uran på Amazon og få det sendt med posten. Så det fortæller noget om, at det er ikke særlig farligt. Dog, altså jeg tror ikke, man skal spise det. Så det... Det er måske ikke så sundt. Men altså, der er også andre ting, der er usundt at spise. Fluesvampe og sådan noget. Det her, det er sådan et oversigtsbillede over, hvad det er, vi forestiller os i Copenhagen Atomics, man kunne gøre. Det er sådan vores drøm, måske, kunne man sige. Det er et billede på vores drøm. Og drømmen er lidt, at man får noget radioaktivt affald, som hele verden ikke rigtig ved, hvad vi skal gøre ved. Vi har en masse af det, vi ved ikke, hvad vi skal gøre ved det. Så propper vi det ind i sådan en 40-fods container, hvor vi har lavet et kemianlæg og en lille reaktor ind i. Og så starter vi med at separere næsten det hele ud igen. De 90% de kommer ud som det der rene uran, altså den blå cirkel fra før. Og det kan man så enten sælge eller proppe ned i jorden, eller hvad man nu vil. Altså det er forholdsvis uproblematisk. Og der er et marked for det, så det vil være nemt at sælge. Så vil de så bruge det til brændsel i gamle atomkraftværker igen, men altså det er jo fint. Så er det problem løst. Så er der de der... fissionsprodukter, som er radioaktive fra 10 til 300 år, alt efter hvad det er for nogle af dem, man kigger på. Dem skal man så bare gemme i lang tid. Så hvis man kan få dem separeret ud også, og så putte dem, altså i virkeligheden bare stille dem hen i et hjørne, eller det gør man jo ikke, man putter dem ned i jorden eller et eller andet sted, hvor der ikke lige nogen, der kommer til dem. Og så kan de stå der i 300 år, og man kan sagtens lave stålbeholder og sådan noget, der kan holde til det. Så er man også af med det problem. Så har vi kun en lille del tilbage her. Og nogle af de ting er meget værdifulde. Det er for eksempel, hvis man har noget uran-238, så kan man bruge det til rumraketter og sådan noget. Og det er NASA og sådan nogle helt vilde for at få fat i. I kan huske den der sidste, hvad var det den hed, der skulle lande på en asteroide, og så kom den til at vende, hvor solen ikke skinnede, og så tabte vi forbindelsen til det. Hvis de har haft sådan et uran-238 batteri, så havde det virket fint. Men uran-238, det er rigtig svært at få fat i. Så det er et eksempel, og der er masser af andre isotoper, som man bruger til medicin, altså til forskellige forskning og måling og medicinske formål. Og så er der nogle ting, som er rigtig giftige, altså aktinider og plutonium og sådan noget. Og
Og finden ved det, det er, at det kan man lave om til noget andet. Hvis man holder det inde i en reaktor, hvor der er rigtig meget neutronstråling i lang tid, og lang tid så snakker vi 30, 40, 50, måske flere 100 år, alt efter hvad det er for nogle af de isotoper. Hvis man holder dem derinde i lang nok tid, så før eller siden, så skal de nok blive brændt af. Og det, der simpelthen sker, det er, at de bliver jo hele tiden bestrålet med neutroner. Så før eller siden, så optager de neutroner, så bliver de ustabile, og så spaltes de, og så bliver de til fissionsprodukter. Og så kan man tage dem ud af sin kemiske proces, og så har man lavet noget, der havde 100.000 års halveringstid. Det har man lavet om til noget, der havde 10 års halveringstid. Og det er jo virkelig, altså det er jo det, der er drømmen for os. Det er at kunne lave det anlæg, så man kan lave noget, der har mega lang halveringstid om til noget, der har håndterbar kort halveringstid. Og det er også det, som foredrag mere eller mindre handler om. Ideen er så, at den der salt, som man har de her ting i, at den bliver man ved med at genbruge i værk efter værk. Altså sådan, den her, den er kun designet til at holde måske 4 år, den første version. Og så dur den ikke mere. Og så må man sætte en ny ind i version 2, som måske er så lidt bedre optimeret i forhold til det kemiske og få ting separeret. Og så brænder den på det i 4 år mere, og så kommer der en version 3, som igen er lidt mere optimeret. Så tanken er lidt parallelt til PC-industrien, hvor ting hele tiden bliver bedre og bedre for hver generation. Men den eneste måde, det her det kan lade sig gøre på, det er, hvis man kan få nogle penge ud af det ved at lave noget strøm, eller lave noget. Man kan også bruge energien til at lave dieselbrændstof, eller man kan lave ferskvand, eller hvad man nu vælger at bruge den energi på. Men i hvert fald, hvis man får noget energi ud, som man kan sælge, for eksempel som strøm, og så får nogle penge. Fordi hvis man ikke får nogle penge, så er det svært at få økonomi i det hele for det til at hænge sammen. Så det er jo også en lidt vigtig del, for ellers bliver det ikke til noget. Det her er bare lige nogle flere billeder af, at vi forestiller os, at man, altså sådan, at man kunne producere den her 40-fods container med anlægget ind i. Den kunne man producere her i København for eksempel. Og så, vi har jo ikke noget brugt brændsel, men så sender man ud til nogle andre lande, som har noget brugt brændsel, de gerne vil af med. Og så sælger man sådan den der container som sådan en teknologiboks, som de så får, og så sætter de den ned i jorden i sådan et betonhul, og så sætter de en stor prop ovenpå, så der ikke er lige nogen terrorister, der render med containeren. Og så står den dernede og brænder affald af, og så sender man varmt salt op af jorden, og det indeholder så den energi, man kan bruge til at lave strøm eller diesel eller hvad der. Og det er bare en tegning fra en anden side. Og her er endnu en tegning. Og vi tegner rigtig meget på det her lige for tiden for at prøve at finde ud af, hvad koster det, hvad kan lade sig gøre og sådan noget. Og den her tegning, den er under en uge gammel, men den er allerede forældet. Så der sker lidt på den front. Jeg skal lige forklare sådan lidt, hvad delen er her. Altså hernede, det her, det skal være den der waste burner container. Jeg har ikke puttet nogen ting ind i den, fordi det er ikke helt på plads endnu, hvad der er inde i den. Og i øvrigt, så vil jeg heller ikke offentliggøre det hele endnu. Det her nedenunder, det er en dumptank. Og det vil sige, når man kører med den her op, når man så skal skifte den ud, eller hvis der sker et uheld eller et eller andet, så har den her flydende salt, man har, den løber simpelthen ned i ens dumptank, og så ligger den dernede, og i starten er den flydende, men så fordi man køler på den, så vil den størkne ret hurtigt. Og når den først er størknet, så er det en rigtig stabil måde at opbevare sin salt på, fordi selv hvis man hælder vand på det og sådan noget, så spreder det sig ikke ud i omgivelserne. Og så er der så de her 6 meter beton låg ovenpå. Og hver af de her blokke vejer 200 tons, og dem kan man så løfte op med en kran, og det hele er styret med remote control. Så når man tager de her op af skakten hernede i jorden, så behøver der ikke være nogen mennesker inde i hallen. Men det er sådan detaljer. Så vil jeg lige vise en kort video.
Nu skal nu går vi ind, altså, nu bliver det lidt mere teknisk, og det er sikkert det, I er kommet for at høre. Så hvis man kigger på, når man har atomkraft, det er lige meget, man har en gammel slags, der kører på uran, eller man har noget, der kører på thorium, eller noget, der kører på plutonium, men hvad det kører på. Så når man spalter en atomkerne, en af de tunge atomkerner, så får man nogle fissionsprodukter. Og det er næsten de samme, lige meget hvad det er, man spalter. Og hvis man prøver at dele dem op efter, hvor meget half-life de har, hvad hedder det, halveringstid, så vil man se, at langt de fleste af dem, de har halveringstider nede på mikrosekunder, eller millisekunder og sekunder og sådan noget, minutter og timer. Altså noget, der forsvinder næsten med det samme igen. Eller det forsvinder ikke. Det henfalder til nogle andre ting, som så har en længere halveringstid. Det kommer på næste slide. Men det, jeg vil vise med den her slide, det er bare, at ud af de her tusindvis af isotoper, som man får ud, når man spalter tunge atomkerner, der er langt de fleste af dem, de er ikke rigtig noget problem, fordi de henfalder lynhurtigt, så efter nogle dage og noget, så er man af med dem. Men der kommer så lige en anden meget, meget vigtig forklaring, og det er det her, som ingen, jeg møder i samfundet, har forstået. Ej, det passer ikke med ingen, men 99,99 har ikke forstået det. Og det er, når noget har en meget lille halveringstid, så er det super radioaktivt, fordi hvis det har en halveringstid på et sekund, så hver sekund, så sender det en, noget radioaktiv stråling ud. Ikke? Og hvis man står lige ved siden af, så bliver man ramt hele tiden. Men hvis noget af det har en million år halveringstid, så sender det en stråle ud, og så går der en million år, og så sender det en stråle mere. Der er selvfølgelig nogle gange forskel på intensiteten i de stråler, men altså, det er helt vildt meget mere radioaktivt, når det er kortlivet. Så derfor er de her ting nede, de er farlige. Hvis man er i nærheden af dem, til gengæld så forsvinder de hurtigt. Og når de er blevet til stabile grundstoffer, så er de ikke farlige længere. Så det er jo ikke ligesom andet affald, altså andet kemisk affald og sådan noget. Hvis vi smider det ud i naturen, så bliver det ved med at være der, måske en million år. Hvorimod det her, det forsvinder af sig selv. Så det er sådan set en god ting. Men der er selvfølgelig nogle ting hernede, som er problematisk, fordi de har så lange halveringstider, at de ikke forsvinder på et menneskeliv, men de er stadigvæk så radioaktive, at det er et problem. Hvis vi kommer helt herover af dem, der har meget lange, altså thorium, det findes i alt strandsand og alle mulige steder, og uran findes også i undergrunden. Og det er forholdsvis ufarligt, det var også det, vi var inde på før, man kan købe det på Amazon og sådan noget. Og det er fordi, det har så lange halveringstider, så det er ikke særlig farligt. Så det er dem her, der er et problem, og dem er der heldigvis ikke ret mange af. Der er faktisk kun, det tror jeg nok er på næste slide. Nej, det var det ikke. Det kommer jeg lige til senere. Der er 20 hernede, som man skal gøre et eller andet ved. Og så er der cirka 10 actinider, altså de plutonium og de tunge grundstoffer, som er problematiske. Så der er måske 30 isotoper, som man skal gøre noget ved. Resten, det kan man let håndtere. Hvor mange af jer kender den her type nuclide charts? Ja, det er kemikere, så det kender I alle sammen. Det er godt. Men det er jo altid, når man snakker til andre mennesker, så kender de ikke det. Så den ved I alle om, at de sorte, det er de stabile. Og det her, det viser så, at når man har en tung atomkerne heroppe, man fissionerer, så statistisk set, så får man dem til at falde ud hernede. Så ved vi cirka, hvad det er for nogle isotoper, vi får ud. Og det er så dem, vi skal have skilt ad. Vi skal helst have de der er problematiske over en bunke, og dem, der er uproblematiske over en anden bunke. Og det skal vi bruge noget fluorkemi til. Her der viser det så i tid, hvordan det henfalder. Jeg kører den lige et par gange, men så kan I se, efterhånden som dage og uger går, så er der næsten ikke nogen af de kortlivede tilbage, så er der kun de mere langlivede inde i midten. Og til sidst, så er der selvfølgelig kun de stabile tilbage, som er de sorte. Og det vi ser, når nu kommer hen, så starter den forfra igen, så kan I se, at den starter med de der to plamager, og så efterhånden som tiden går, så decayer det indad, og det er næsten alt sammen beta-decay ind mod midten. Og det er også lidt vigtigt, når man skal lave kemi, fordi hele tiden, mens man laver kemi på det, så ændrer det sig. Altså, det bliver hele tiden til nogle andre grundstoffer, mens man laver kemi på det. Især lige efter spaltningen, fordi der ændrer ting sig hver sekund. Så det gør det selvfølgelig sådan lige lidt mere kompliceret. Peter vil snakke en masse om kemien. Jeg vil bare lige nævne her omkring, der er to måder. Enten så kan man lave våd kemi, eller også kan man lave gaskemi. Og det her, det der er det rigtig smart ved molten salt reactor, det er, at man har jo brændselet flydende i den her flydende salt, og det vil sige, at alt det der gas på gasform, det kan man boble ud af gassen, eller ud af salten, og så kan man håndtere det på den måde. Og det er mega heldigt, at det fungerer sådan.
Fordi der er to ædelgasser, der er krypton og der er xenon. Og alle de ting, der er her nedenunder, når efterhånden som de henfalder, så kommer de op og bliver til xenon, eller krypton her, eller bliver til xenon herop. Og det vil sige, når de bliver til xenon og krypton, så kan man boble dem ud af salten. Og så lige kort efter, så bliver de så til et eller andet metal igen, men så har man jo fået dem ud af suppen. Og det er en enkel måde, man bobler simpelthen bare helium igennem salten. Og når man gør det, så kommer de ud. Så det er super nemt. Det lyder i hvert fald nemt. Og for lige at lave sammenligning med den, I så før, så kan I se heroppe i xenon, eller ved den høje hump her, der er det faktisk en rigtig stor del af de radioaktive isotoper, der kommer ud af det, som man kan få boblet af på den måde. Det er kun dem heroppe, man ikke får fat i. Og hernede, der er det så ikke lige så godt. Der er det faktisk ikke ret mange, man får fat i. Der er det kun måske, jeg tror det er 1 eller 2% af det samlede mængde. Men på grund af, at man har den her op, så når man op på 25%. Man kan få 25% af fissionsprodukterne ud af salten ved det her simple bobletrik her. Og det, der så er endnu mere heldigt, det er, I kan godt huske, at jeg snakker om, at der er nogen, der er kortlivet og ikke så farlige, og så er der nogen, der har den der mellem, dem man stiplet ring om, de der 21. De 21, det er alle de grønne her. Det er de problematiske. Og det er mega heldigt, at heroppe, hvor der var rigtig meget, der er slet ikke nogen af de grønne ind i. Det vil sige, alt det, man får ud her, det har typisk under 10 års halveringstid, eller det er faktisk typisk endnu lavere, altså 1 års halveringstid. Så. Det vil sige, at det her, efter man har boblet ud og proppet det ned i en tank, så ret hurtigt, så bliver det bare til nogle metaller, som er ufarlige. Der hernede, der er desværre lige 2, som man skal tage sig i jagt for. Men der kommer ikke ret meget. Altså det er meget, meget små mængder, der kommer ud, som de 2 der. Så det må man så finde ud af at håndtere. Og så det, vi hører fra Peter bagefter, det er så resten. Det er så, hvordan laver man så kemi, så man får de her sorteret, så man får sorteret de grønne for alle de andre. Og det er desværre lidt mere kompliceret. Men igen for xenon, eller hvad hedder det her heliumbobling her. Hvordan gør man det i praksis? Jamen, man skal have en kompressor, så man får noget helium ind i en tank, så det er under tryk. Og så kører man igennem sådan et heliumanlæg her, som det er bare sådan en kryvekugling. Det er jo heldigt, at helium har så lavt, kogepunkt, ja, så man kan få det ud næsten helt rent og få tingene sorteret fra på den måde. Så får man næsten helt ren helium ud, det bobler man så ind igennem reaktoren igen, og så kommer det ud over på den anden side, og så har det så en masse fissionsprodukter med, så det kører man ind i en tank, og så skal det så stå og henfalde der i nogle. Ja, altså, det vil være godt, hvis man kan holde det, hvis man har en stor nok tank, til man kan holde det i 30 dage, fordi så er langt det meste af tingene henfaldet, før man så kører det igennem loopet igen. Men det er jo et super simpelt system. Altså, det er jo ikke noget, der behøver at koste millioner af dollar at lave det. Det kan jeg godt se, det er jo bare nogle tanker. Og den her dims her, den koster, jeg tror, der var 500.000 eller sådan noget. Men altså, i sammenligning med, hvad man ellers betaler for energisystemer, så er det peanuts. Jeg tror, det her det er ved at være en af mine sidste slides. Den siger lidt om, hvorfor er det thorium er en god idé i forhold til uran. Og det handler om, at thorium er et grundstof, der ligger 2 pladser længere ned end uran. Og derfor skal det optage endnu flere neutroner, før det kommer hen og bliver til noget giftigt. Og så kommer den forbi 2, der kan fission på vejen. Altså først har man den thorium, man graver på jorden. Så giver man neutron, så får man uran 233, og så langt det meste af det bliver til fissionsprodukter. Så er der jo heldigvis nogle enkelte af dem, der opsluger en neutron mere, og bliver til uran 234, og en mere, så bliver det 235. Men den kan heldigvis også fissionere, så langt det meste af det bliver også til fissionsprodukter. Og så er der kun nogle få, der så får neutroner og kommer videre over og bliver til de her grimme ting. Altså, neptunium og plutonium og de her ting. Og det de er problematisk, fordi de er både langlivet, og de er super radioaktive, og dem vil vi helst ikke have. Og så er der også det problem med plutonium, at man kan lave bomber af det, så hvis nogen kan få det separeret ud, så det bliver til rent plutonium-239, så har man noget godt bombemateriale. Den er jo også fissionabel, så den kan også ryge herover i kassen. Men det, som I bare skal forstå her, det er, at man har mange muligheder for at få det ud som fissionprodukter, før det bliver til noget ubehageligt. Det er derfor, thorium er så godt. Og det er også derfor, at vi vil tage brugt brændsel, og så proppe det ind i en thoriumreaktor og brænde af derinde. Fordi thoriumcyklen giver en masse neutroner, men det giver ikke særlig meget affald.
Og problemet med de gamle reaktorer, det er, at når de brænder af, så producerer de faktisk ret meget plutonium. Hver gang man brænder 3% af uran af, så får man produceret 1% plutonium og alle mulige andre dårlige ting. Nu bliver det sådan lidt politisk. Det her, det er den måde, vi producerer strøm på i Danmark. Vi har masser af kulkraft, og vi varmer vand op og fordamper det, og så kører det en turbine og producerer strøm. Over i Sverige, der har de nogle af dem her, hvor det er atomkraftværker, det er de gamle, og de varmer også vand op, og det kører også en turbine, og de producerer strøm. Og så skal vi se på sådan en helt almindelig dansk familie. De bruger ca. 2.000 kWh, og det vil sige, at de skal bruge 1 tons kul for at producere det strøm. Og herovre, svenskerne, de skal bruge 3 gram uran for at producere den samme mængde strøm. Og uran, det er jo et tungt grundstof, så det er jo sådan en tiende del papirsklips, altså det er ikke ret meget. Hvorimod en tons, hvis det lå i jeres indkørsel eller andet, så fylder det altså lidt mere. Så kigger vi på, hvad kommer ud af affald. Jamen, altså der kommer i hvert fald 3 tons CO2, og det hører vi om hele tiden i pressen, at det er ikke så godt. Så kommer der 300 kilo flyveaske. Det er måske virkelig en større problem. Jeg ved ikke, om I har prøvet at løfte 300 kilo. Det er ret meget. Så I skal bare tænke på, at når I tænder strømmen derhjemme og sådan noget, så producerer I bare 300 kilo affald, som vi som samfund skal gøre et eller andet ved. I rigtig mange lande, der sender man det bare op igennem skorstenen, og så kommer det ud som bittesmå kulpartikler, som man så kan få ud i sit luftfejlsystem og sådan noget. Det er i hvert fald noget rigtig skidt. I Danmark har vi så alle mulige krav om filter og sådan noget. Og så, ja, det kommer lidt herover. Der kommer, når man har brændt 0,3 gram uran af, jamen så kommer der også 0,3 gram fissionsprodukter. Og de har sådan gennemsnit et half-life på 30 år, eller under 30 år, og det gør, at hvis man gemmer dem i 300 år, så er det ikke særlig radioaktivt, så er man mere eller mindre af med det. Når man graver kul op i jorden, så følger der altid andre grundstoffer med, og alt efter hvor i verden man graver kul op, så er der lidt forskel på, hvor meget uran og thorium, der følger med, men der følger næsten altid noget med, og de her, det er nogle tal, der er velkendte, man kan se på internettet, så der følger faktisk en del uran med. Og det ender jo sammen med det der flyvaske. Det er jo tungmetal, og det ender sammen med flyvasken. Så det er jo radioaktivt affald. Men så i Danmark, det kunne vi ikke lige kalde det. Så det kalder vi det ikke. Men vi har dog besluttet, at man må ikke bare smide det ud på marken. Man putter det typisk i motorveje. Fordi så er det sådan lidt af vejen. Så man slupper af med det. Så vi har kæmpe uranlager ude i vores motorveje. Og så kommer der også nogle andre ubehagelige ting, altså andre tungmetaller og svovl og sådan noget. Herovre i Sverige, der er historien så lidt anderledes, fordi det er jo de gamle atomkraftværker, så man får jo noget mere ud. Man får det der uran, man ikke har brugt til noget, og det står så i dag i Sverige, så står der og venter på, at man finder en god løsning. Og det er det, vi håber, vi kan tilbyde. Og så får man lidt forskellige, så får man de der plutonium og actinider, som man... hvis de nu ikke var der, så var det jo faktisk en god idé det her, men det er de altså desværre. Så det skal vi have fundet en eller anden løsning på. Hvis man kigger på, hvor farlige er forskellige energiformer, vindkraft og vandkraft og kul, så er der bred enighed, der er lavet mange undersøgelser, nu den her for Forbes Magazine, men der er lavet mange undersøgelser af, hvor mange der dør af forskellige energiformer, og kul, det er altså den helt vist mest dødelige. Og det er primært uheld i miner, og så transport. Altså det er jo rigtig, rigtig store mængder kul, der skal transporteres rundt, så der sker også en del ulykker i transport. Og så er det så af luftvejsrelaterede sygdomme, fordi man får alt det der kulstøv ind. Det med luftvej, vi er så ikke så slemt i Danmark, for vi er rigtig gode til at filtrere røgen. Men det er de ikke i andre lande. Og så kan man sige, at atomkraft, det er den med det laveste antal døde per terawatt-time. Men der er også vildt kraftige krav. Altså hvis man nu havde de samme krav til kulkraft, så kunne det slet ikke eksistere. Men man kunne, altså der er mange tankeeksperimenter. Hvis man nu slækker lidt på kraven her, så kan der godt ske, at der døde lidt flere. Lad os sige, at vi kommer op og siger, at der døde 200 om året. Men så kunne man måske producere eller atomkraftstrøm til en tiende del af, hvad kul koster. Altså der er sådan mange eksperimenter, man kan tænke lidt over. Fordi at når det både er rigtig giftigt, og det slår rigtig mange mennesker ihjel, ja, så er det måske ikke så god en idé. WHO, de anslår, at der er 200 millioner mennesker, der dør om året af
af kulkraft. Det er jo altså flere, end der dør ved terrorisme. Selv hvis vi havde 100 gange så meget terrorisme. Og hvis man prøver at slå det sammen med Fukushima og Tjernobyl, så hvis vi havde sådan en... Altså, Tjernobyl var en virkelig slem ulykke. Hvis man havde sådan en hver dag, hele året rundt. Altså, det ville være helt utænkeligt, ikke? Men så vil det stadigvæk ikke slå lige så mange mennesker ihjel, som kul slår ihjel. Og vi snakker ikke engang om det der problem med kul. Vi er simpelthen vælt at lukke øjnene, fordi så behøver vi ikke at tage stilling til det. Men det er bare sådan for, jeg synes, I skal vide de der ting, og jeg opfordrer også til at gå hjem og tjekke tallene. Så det er ikke bare noget, jeg står her og siger, men så I kan se for jer selv, at det passer. Ja, altså, da jeg var barn, der sagde man, ja, men altså, om ikke ret længe, så har vi flyvende biler og sådan noget. Det var fordi dengang, der havde man jo godt set, at alt det her atomkraft, det kunne man få masser af energi ud af. Så man vidste faktisk godt, hvis vi bare har energi nok, så kan vi få alle mulige ting. Og de er jo også opfundet. Altså, der er jo folk, der har opfundet flyvende biler. Og det her det er et firma faktisk i Tyskland nu, der prøver at sælge sådan en slags helikopter, der kan flyve selv. Og her er Amazon, der prøver at levere pakker med sådan nogle små helikopter. Og så, I kender jo godt 3D-printere, og der er Elon Musk, der laver raketter. Altså, alle de her ting kunne vi godt få, det bare fordi, vi ikke har energi nok, vi ikke kan få dem. Og så er der en anden ting. Hvis vi skal være 10 milliarder mennesker her på jorden, så, og vi ikke skal ødelægge vores natur, så er det her mega vigtigt. Og hvis vi skal recycle meget mere, end vi gør i dag, så koster det vildt meget energi. Så jeg tror, hvis vi får meget ekstra energi, så tror jeg, en stor del af det vil komme til at gå til recycling, så vi ikke ødelægger vores natur. Men... Ja, jeg har været med i sådan noget, der hedder Copenhagen Suborbitals, hvor vi bygger raketter. Og det er nogle af de idéer, jeg har fået der, som jeg også bruger lidt i det her, hvor man siger, jamen man behøver ikke at have milliarder af dollar for at kunne starte et projekt. Det kan også være, at man skal bruge mange penge for at fuldføre det. Men for at starte et projekt, skal man måske ikke bruge ret mange penge. Og det er det, der måske har gjort det muligt for os at lave det her Copenhagen Atomics. Lige nu er der jo ikke nogen, der får løn eller noget, og det er alt sammen frivilligt arbejde, og det meste er det bare computersimuleringer, for vi har ikke rigtig bygget noget endnu. Men vi vil rigtig gerne lave nogle af de her kemiforsøg. Og vi har også kontaktet ham der, Eric Hope, som han hedder, ham I så i videoen, for at måske lave noget sammen med ham. Fordi også, så vidt vi ved, er der ikke nogen fluor-laboratorier her i Danmark. Hvis I ved om nogen, der leger med fluor i Danmark, så vil vi meget gerne høre om det. Og vi vil jo meget gerne opfordre jer til, hvis der er nogen, der har interesse i det her, eller har noget viden, som kunne hjælpe os, at I så bidrager, og vi får noget op at stå. Fordi at det er sådan et slags, altså man kan vel stadigvæk godt kalde det et hobbyprojekt. Der er i hvert fald ikke nogen af os, der får løn for det. Så på den måde er det et hobbyprojekt. Og hvis vi får hjælp fra andre, jamen så kan vi hurtigere komme frem til at vise, om det kan lade sig gøre, eller ikke kan lade sig gøre. Og så hvorfor skal det være i Danmark? Altså vi har jo ikke noget atomkraft, og vi har heller ikke noget brugt affald. Og det kan man også godt spørge sig selv om, hvorfor skal det det? Men jeg vil vente om at sige, hvorfor skal det ikke være i Danmark? Fordi vi har haft, som jeg nævnte tidligere, vi har haft stor indflydelse på dieselteknologien for eksempel, at den blev til noget. Der er også andre teknologier. Mobiltelefonindustrien, den startede også her i Danmark. Altså hele GSM-systemet, som er det, man nu bruger i hele verden, det blev udviklet lige herovre på den anden side, her i København. Godt nok ikke, det er ikke kun danskere, men vi havde kæmpestor indflydelse på, at det blev det system, der var det bedste. Man kan sige, at alle programmeringssprog, der bliver brugt rundt i verden, de er næsten alle sammen lavet af danskere. Og en masse andre gode ting har vi bidraget med. Inden for genforskning er vi også bidraget med nogle rigtig vigtige ting. Så selvom vi er et lille land, så kan vi åbenbart godt bidrage med rigtig vigtige teknologier til verden. Og hvis vi kigger lidt på, hvem er de rige lande i verden, det her det er bruttonationalprodukt per indbygger for forskellige lande. Og det er taget fra Wikipedia, der er referencen hernede. Og der kan I så se, nu har jeg prøvet at farve nogle lande. Altså der er nogle lande, som har deres primære indtægt fra olie. Det er deres primære eksportvare. Det er de lande med lyserød eller lille eller hvad det er. Og så er der nogle lande, som har deres primære indtægt fra hvad hedder det? Skattely. Og man kan sige, altså begge de to ting, det er sådan, de er ikke alt for fine i kanten, vel? Altså det er enten så stjæler man for skatteborgere i andre lande, eller så stjæler man for fremtidige generationer. Så hvis man ligesom, altså det er en ufin måde at tjene penge på i hvert fald. Hvem er så nogle af de førende? Australien, de har deres primære indtægt kommer fra mining, altså minedrift. Så de har også sådan en sektor, som driver hele landet. Men så kommer de næste, Danmark og Sverige og ja, Norge var jo deroppe, og Finland kommer heller ikke ret langt ned. Altså, de skandinaviske lande klarer sig vildt godt. Så hvis vi er nogle af de rigeste lande i verden, og vi er rigtig dygtige til teknologi,
jamen så er det jo her, det skal udvikles. Altså, det, så kommer det jo ikke andre steder fra. Så hvis vi ikke gør det, så går der nok mange år før nogle andre, der gør det. Der er også andre, der er i gang. Det skal jeg lige være ærlig at sige. Vi er ikke de eneste, der leger med det her, men altså, ja. Vi har sådan en meetup, hvor vi mødes en gang om måneden. Det er åbent og gratis, hvor man kan komme og diskutere de her ting. Og nogle gange har vi foredragsholder, og nogle gange laver vi udflugter. Næste meetup her, det er, der skal vi se, er ved Øreværket. Det er den 10. februar. Og der vil jeg også opfordre til, hvis I har lyst til at se sådan nogle ting, og komme med på sådan en tur. Nogle gange holder vi foredrag over på Niels Bohr Institut, og altså mødes vi på en bar eller en café eller et eller andet, og bare har et diskussionsemne. Og nu er min tid gået, så jeg vil spørge, er der nogle spørgsmål?